Sprogstart 1-3 år henvender sig til børn i dagpleje og vuggestue, og sprogstart 3-6 år til børn i børnehave. Begge sprogstartskoncepter består af et 6 ugers forløb, og hvert forløb består af 6 sprogstartsposer, som er udviklet i tæt samarbejde mellem bibliotekarer og sprogpædagoger. Sprogstart 1-3 år og sprogstart 3-6 år er en videreudvikling af de materialer, der er udarbejdet i forbindelse med forskningsprojektet Projekt Sprogstart. Hver sprogstartspose indeholder en billedbog, konkreter og ark med trin for trin manual, fokusord, billedbogssnak og sprogleje. Med til hver sæt sprogstartsposer følger både analoge og digitale læringsmaterialer. I Sprogstart er der en tæt kobling mellem biblioteket og dagtilbud, i det biblioteket besøger dagtilbudene og omvendt minimum én gang i løbet af sprogstartsforløbet. Det er også biblioteket, der koordinerer forløbet. Sprogstartsposerne har hver sit tema og sproglige fokus og tager udgangspunkt i billedbøgerne. Gennem leg med sproget får børnene og deres voksne i dagtilbudet rig mulighed for blandt andet at tale om farver, følelser og tal. På sprogsporet.dk findes sprogleje og litteraturforslag til forældre, som kan blive inspireret til at læse og lege videre med barnet derhjemme. Kort sagt giver Sprogstart vores børn mulighed for at høre, gøre, røre og se ord i mange forskellige sammenhænge.